mig ikke sige det. Ja, altså... Messi... Ronaldinho. Ronaldinho. Messi. Ja, det er totalt rundgræs. Okay, så stopper han lidt, så hun har en chance. Jeg gør det. Tænk så. Ja, det er flot. Det er ikke det er to formeletter. Er det ikke det? Der er noget veteran. Efter. Dygtige. Kom så, skat. Så lige rundt i vending. Ja, kom så. Nej. Han bruger hendes egen træk imod. Skideskarp. Ja, skarp. Så griber han den lige i luften og får et ordentligt tid igen. Lige ikke chancen. Afsted! Afsted! Ja! Ja! Godt, det er dygtig. God dreng. Dygtig dreng. Så vinder vi. Det var meget sjovt. Nej, det er hun sgu ikke. Jo, nej. Afsted! Jeg vil have den. Det kan jeg godt love dig. Ja, dygtig.